altså, jeg har bare store forventninger. Jeg håber, den bliver underholdende og rørende og spændende. Og... Tror I, snemanden er meget farlig? Nej, det tror jeg ikke. Han ser hyggelig ud. Ja, jeg tror, han er meget sød. Se her lige, det er en yeti. Sej! Altså, jeg elsker animerede film. Og jeg blev faktisk irettesat af min søn, som sagde til mig, mor, det er ikke en snemand, det er en yeti. Jamen, jeg håber, det er en god børnefilm, fordi jeg har taget min søn med i dag. Det er en fed film. Jeg har jo kun set den sådan lidt i stræk, fordi jeg har set det, jeg selv skulle indspille og sådan noget. Så jeg glæder mig til at se den sådan fra start til slut. Jeg glæder mig, jeg kan godt lide animationsfilm. Ja, altså jeg håber, det bliver sådan en ny Frozen, ikke? At det bliver det nye, men nu må vi se. Folk kan se dig! Hvor er den fra? Nej, kom her! Altså prøv at se her, det er plys, og det er store blå øjne, og jeg har hele familien med, så vi glæder os vildt meget. Vores forventning er, at hele familien vil hygge sig med den. Nu kommer hovedpersonen i filmen ud på en voldsom rejse. Hvad er den bedste rejse, I selv har været på? Det er jo nok livet, ikke? Det er jo en stor rejse. Den bedste rejse, det må være, da jeg boede deltid i L.A. Det må være min rejse til Californien. Dengang Fanny var 6 år, der satte jeg hende i bilen, og så kørte vi ud til Valby, ud til Sankt Anne. En god rejse til USA på et tidspunkt, hvor jeg boede i San Francisco et stykke tid. Det gav noget. Det er jo sådan en sangskole derude. Og hun blev testet og fik at vide, at hendes stemme var alt for dårlig. Hendes stemme kunne slet ikke bruges til noget som helst. Så nu står hun så her i dag og har hovedrollen med sin fremragende, tynde, lidt hæse, skrabede, personlige stemme. Sådan er verden så mærkelig. Han er magisk. Det her er fantastisk. Løb, Everest, løb! Jeg skal nok sørge for, at du kommer hjem.